Nå. I dag skal vi tale om kapitel 6, som handler om upstream forsyningskædestyring. Og I husker jo nok, hvad forskellen på upstream og downstream aktiviteter er. Upstream aktiviteterne, det er alle de aktiviteter, der sørger for, at vi får produceret nogle varer, som kan komme ud i butikkerne. Downstream aktiviteterne, det er alle de aktiviteter, der sker bagefter, som altså handler om at få afsat varen. Når vi taler om at styre værdikæden, så er der forskellige måder, man kan gøre det på. Udgangspunktet, det er selvfølgelig at levere det, kunden ønsker, på det tidspunkt, de ønsker det, og til den pris, de ønsker at betale for det. Så hvordan kan vi optimere forsyningskæden, så vi opnår de her mål? Der er forskellige måder at gribe det an på. Den første, jeg vil prøve at forklare her, det er det, der hedder Fordisme. Fordisme startede tilbage i 20'erne med Ford, som vi næsten kan høre. Ford var den første til at begynde at masseproducere, altså køre ting på et bånd, optimere, spare penge og lave tingene effektive. Fordisme, der har du en stabil og forudsigelig afsætning af en eller anden form for standardvare. Altså det er noget, du kan masseproducere, som du kan producere til lager. Det kan du gøre i en jævn strøm. I den modsatte side har vi det, der hedder agility, altså at man er agil betyder, at man kan variere, at man hele tiden kan tilpasse sig, hvad det er, man har. Agility arbejder vi med på markeder, hvor der er en meget, meget svingende afsætning, og ikke bare en svingende afsætning, men der er en svingende afsætning af kundetilpassede eller innovative produkter, som har en kort livscyklus. Så hvis vi arbejder med produkter af den her slags, så er det vigtigt, at vi hele tiden kan omstille os. Og det er jo det modsatte af Fordisme. Fordisme handler om stabilitet, om masseproducere, hele tiden levere samme mængde varer, hvor agility handler om hele tiden at lave, når kunden efterspørger det. Altså hele tiden lave et produkt, når det bliver efterspurgt. I midten af de her to har vi Lean. Lean handler om at kunne lave standardvarer eller lettere kundetilpassede varer med svingende afsætning. Så det vil sige, at nogle af varerne kan vi producere, eller nogle delkomponenter kan vi producere og sætte på hylderne, og så kan vi lave dem færdige, når kunden ønsker dem. Altså det er sådan et sted midt imellem Fordisme og agility. Hele den her forsyningskæde er styret af, hvad det er, kunderne vil have. Når vi taler om, hvad det er, kunderne vil have, så taler vi om noget er push-drevet eller pull-drevet. Altså om det er noget, vi producerer og indkøber på forhånd og lægger på hylderne, indtil kunderne vil have det, eller om vi taler om en pull-drevet forsyningskæde, som altså aktiviteterne sætter i gang, når kunden ønsker det. Altså skubber vi varerne ud til kunderne, eller trækker kunderne varerne igennem forsyningskæden ved at bestille dem. Dekoblingspunktet, det er det sted, hvor push- og pull-aktiviteterne bliver adskilt. Altså det er der, hvor vi stopper alle push-aktiviteterne, som handler om at producere på forhånd, og går over til at fokusere på, hvad det er, kunderne vil have. De push-drevede aktiviteter, det handler meget om at producere på forhånd, altså at vi sætter på lager. Det gør vi ikke i en pull-drevet. Der producerer vi, når kunderne ønsker dem at købe. Så der er altså en stor forskel i de aktiviteter, der findes i push- og pull-drevne. Kunderne ønsker selvfølgelig at få varen på det tidspunkt, de har behov for dem. Når vi taler om at producere en vare, og når vi taler om forsyningskæden, så prøver vi at differentiere imellem P-tid og D-tid. P-tiden, det er den tid, det tager os at producere en vare. Det vil sige hele den tid, vi bruger fra vi starter bestillingerne af råmaterialer, råvarer til en produktion, hele vejen igennem produktionen, og til det tidspunkt, vi leverer til kunden. Den tid, vi bruger på det, kan godt være lang, og det er ikke nødvendigvis det, kunderne ønsker. Det er ikke den periode, kunderne ønsker at vente på et produkt. Den tid, de ønsker at vente på det, det er det, der hedder D-tiden. De to tider er ret forskellige fra hinanden. D-tiden kan man prøve at forlænge, altså hvor lang tid ønsker kunderne at vente på at få vores produkt.
Den kan man prøve at forlænge. Det har noget at gøre med, hvad det er, man kommunikerer ud til kunderne. Altså, hvad er det, man vil? Er det et specielt produkt? Er det et standardprodukt? Så vi skal hele tiden arbejde i det her med at prøve at få de to ting til at passe sammen. Kunderne venter jo ikke nødvendigvis hele p-tiden. Altså, hvis vi har varer på lager, hvis vi har produceret på forhånd, jamen så er d-tiden kortere end p-tiden. Så hvad er det for nogle styringsværktøjer, vi har? Jamen, hvis vi kører push-drevne forsyningskæder, jamen så er vi hele tiden nødt til at bygge vores produktion på vores sales forecast, altså de forecast, vi har lavet for produktionen. Og det stammer, meget af det stammer fra en eller anden form for historisk data og statistikker. Altså vi ved måske, at der er sæson for et eller andet, og så producerer vi stort inden da. Det kan også være, at vi har nogle folk siddende ude i marken, som prøver at lave noget, og give os noget input. Altså de laver noget markedsanalyse. Ud fra de her ting laver vi en salgsforecast. Og der er vi nødt til at finde ud af, hvor meget skal vi producere, hvor mange råmaterialer har vi behov for, hvor meget skal vi producere, og hvor meget skal vi købe. Og alle de her informationer, de giver os aktiviteterne i supply chainen. Omvendt er det jo, hvis vi kigger på mere pull-drevne forsyningskæder. Den mest anvendte logistiske styringsprincip inden for pull, det er det, der hedder JIT, altså just in time. Det vil sige, at man producerer, når kunderne har behov for det. Der er rigtig mange fordele og ulemper ved just in time. Forestil jer, at I har en kunde, der bestiller en vare. Man ved, at p-tiden er så og så meget, men ser også, at d-tiden er så og så meget. Men hvis de to ting ikke hænger sammen, så har vi svært ved at komme igennem det. Lad os sige, at der er en defekt vare. Vi kommer til at lave noget forkert. Men så får det indflydelse. Så just in time bygger på, at vi producerer varen, når kunden bestiller dem. Det betyder så også, at vi skal have fokus på at optimere, hvad vi laver. Altså det vil sige, at der skal hele tiden være styr på, hvem der gør hvad, og hvornår vi gør det. Selvom vi gør det, når kunden bestiller. Yes.